Mit navn er Loxidan. Folk kalder mig Laxi. Jeg stifter Entoma Petfood. I Entoma Petfood udvikler jeg naturlige godbidder baseret på bæredygtigt insektprotein. Min inspiration kommer fra kombinationen af min passion for hunden og mine bekymringer for miljøet og naturen. Jamen, ifølge FAO, som er FN's fødevareorganisation, så bliver vi 9 milliarder mennesker i end år 2050. Og der vil vi stå ind i en proteinmangel, og der vil være brug for at finde en alternativ proteinkilde. Insektprotein er jo en utrolig bæredygtig proteinkilde sammenlignet med oksekød for eksempel. Der anvendes blandt andet 15.000 liter vand til produktionen af 1 kilo oksekød. Hvor man sammenlignet med insektprotein kun anvender 15 liter vand til produktionen af 1 kilo insektkød. Samtidig udleder produktionen af oksekød 100 gange mere CO2 og anvender mere foder og mere plads. Jeg har udviklet disse godbidder i samarbejde med en hundefoderekspert, og vi har sammen sammensat en opskrift, som er både lækker og sund for hunden. Lige nu producerer jeg godbidderne helt selv i et lokalt industrikøkken, som jeg har været så heldig at få lov at låne. Her står jeg selv og laver dejen og har et mindre maskineri, som kan forme godbidderne og derefter ovenbære godbidderne til perfektion. Insektprotein i sig selv er jo både naturligt, sundt og lækkert. Det har en utrolig høj proteinprocent, og så har det en lækker, nødagtig smag, som hunden er helt vild med. Jamen, min mission er jo at kunne gøre en forskel, både for hunden ved at skabe nogle kvalitetsprodukter, men også at kunne skåne miljøet med at producere de her produkter med respekt for naturen. De lækre godbidder er lavet på sunde råvarer af høj kvalitet. De er 100% naturlige, og så er de kornfri og uden tilsætningsstoffer.